Inden ansigtsmassagen, så tager vi nogle stræk af hals og nakke. Vi starter med at strække trapezius. Så kan vi vælge at strække levator scapula. Vi tager hovedet lidt op til siden, og vi skubber scapula ned. Så vælger vi at tage de bæreste fiber her på nakken. Vi beder klienten om lige at klappe sig på maven, når de kan mærke strækket. Så hiver vi i hvirvlerne. Vi har godt fat i kraniekanten og godt fat under hagen, og vi strækker lige ud mod os selv. Et stræk, der kan øges. Vi kunne starte med 70%, så måske lave et lidt hårdere stræk. Og måske slutte af med et 100% stræk. Det samme kan gøres, hvor de har roteret hovedet. Gør selvfølgelig begge sider.